Hej så. I dag skal vi se på programmet Audacity, som man kan bruge, når man skal arbejde med lyd og med musik. Man kan simpelthen finde det inde på nettet gratis, og det ligger også på dansk. Når man skal lægge filer ind i Audacity, så kan man enten trække dem ind fra for eksempel skrivebordet, eller man kan gå ind i fil, og så vælge importer, og så vælge lyd. Og så kan man vælge sin lydfil. For eksempel musik, flyd. Man siger åben, og så dukker den simpelthen op. Når man skal afspille en fil, så trykker man på det grønne play-logo heroppe, eller man trykker space. Og vi kan se, at det her er musikflyd, det står herover. Når man skal stoppe igen, så trykker man stop herover eller space. Bups, der stoppede musikken. Man kan lægge mange forskellige spor ind i Audacity, og hvis jeg går ind igen i filer og importerer, og så går ind i mappen, hvor jeg har de lyde, jeg skal bruge, så kan jeg også markere klaver, legetøjsinstrumenter og strygere. Og så siger jeg åben på samme måde. Bop. Og så kan I se, så kommer der flere spor ind. Nu ligger der nederst stryg, så kommer legetøjsinstrumenter, og så kommer klaver. Og så kan man altså høre al musikken. Hvis man skal forfra, så kan man trykke på den her hop til begyndelsen. Bop. Play.